Nu har jeg fået fat i Ove Dahl og Kurt Krav. Hvis jeg skulle lave en serie, hvor jeg skal ud og opklare drab og sådan noget, hvad skal jeg så gøre? Hvis du skulle lave en serie, ja. Det kommer da pokker dig ind på, hvilken serie du har tænkt dig, du vil lave. Altså, det er vel ikke dig, der skal lave drabet, vel? Nej, det kan jeg i hvert fald sikre jer begge to, at det skal. Du vil gerne lave en tv-serie om drab. Ja. Både Kurt og jeg, vi har jo prøvet at lave forskellige former for tv, når vi taler om drab. Vi har jo været med i Profil af en morder, er der noget, der hedder, og vi har været med, Kurt har været med i noget, der hedder Blodspor. Vi har også været med i nogen med nogle uopklarede sager, så det kommer an på, hvilken vinkel produktionsselskabet måske vælger at gå. Så hvis du skal være chef for sådan et produktionsselskab, skal du beslutte dig for, hvilken vej du vil gå. Det kan jeg jo sådan set ikke bestemme over. Jeg er lidt nysgerrig. Hvad kræver det at blive en god kriminalchef på tv? At være en kriminalchef på tv, det er jo ikke noget, man bare sådan lige... Der er jo rigtig mange, der slet ikke egner sig til det. Så det kræver selvfølgelig også noget øvelse. Det kræver også, at man måske har været på nogle tv-kurser, og man har... Så opdager man også, om man har flair for det eller ej. Og så skal man først og fremmest ture og stille sig op og sige noget, som befolkningen gerne vil høre. Der er mange, der er bange for det. Der er mange, der bliver for nervøse og sådan noget. Men efterhånden får man selvfølgelig en vis rutine, og det hjælper rigtig meget. Hvad kræver det at opklare imod? Det er mange ting. Det er rigtig mange ting. Men vi har jo sådan en stor værktøjskasse, hvor vi kan hive det ene og det andet op. Ikke? Så der er rigtig mange ting. Men man skal være kreativ, og man skal være målrettet, og så skal man tro på det. Altså. Og så skal man være åben. Man må ikke være blokeret af en masse fordomme omkring alt muligt. Hvad er det sværeste? Og komme ud til det som drabschef. Generelt er det jo aldrig rart at komme ud til et menneske, der er blevet slået ihjel. Men også det bliver selvfølgelig rutine. Det er indlysende, at de situationer, jeg har prøvet, hvor det har drejet sig om børn, det er det værste. Uanset om det er et barn på 2 måneder, eller det er et barn på 7 år, eller det er en på 15 osv. Det er selvfølgelig aldrig, aldrig spændende at komme ud til. Men der drejer det sig om, at man ligesom tager sin beskyttelsesbrynje på, således at man ikke lader sig påvirke af det alt for meget. Er det det samme, som man ser i serien af Rejseholdet? Nej, altså, vi var jo 3, der var konsulenter på den, altså, da Danmarks Radio de lavede den, og vi har forsøgt at få dem til at være så tæt på virkeligheden som muligt, men selvfølgelig er det ikke ligesom i virkeligheden, og det, der adskiller den meget fra virkeligheden, det var jo, at i den virkelige verden, der var det jo et samarbejde mellem det lokale politi og rejseholdet. I fiktionen, fiktionsrejseholdet, der er det jo kun rejseholdet, der opklarer ting. Altså, det er jo ikke rigtigt. Hvad skal man gøre, hvis man vil gå efter jeres job, når I ikke er her mere? Det er i hvert fald lang vej, kan jeg sige. Og der er faktisk mange, der har spurgt mig om det samme. Hvordan bliver man drabschef? Altså, det handler jo om at blive ansat i politiet først og fremmest, og så skal man gennemgå en lang, lang uddannelse, og på et tidspunkt skal man blive efterforsker, eller det, som i gamle dage hed kriminalpoliti, og så kan man måske af den vej komme på nogle lederkurser, og hvis man så viser sig både at have lederevner, og man i øvrigt også har evner for at opklare drabsager, så kan det da godt være, at man med tiden kan gå hen og blive drabschef. Det er ikke bare noget, man bliver, det er noget, man... På en eller anden måde uddanner sig til over en lang periode.